God dag alle sammen, og velkommen til. Det her, det er den video, jeg lovede her for en video eller to siden, hvor jeg spurgte jer, om I havde lyst til at se en top 6 placings, forudsigelser, hvad man nu kalder det, til Mr. Olympia. Det her, det bliver så Men's Open, og man regner også med at lave for 2020 og Classic Physique. I kan så lige skrive en kommentar nede i kommentaren og se, hvad I gerne vil have først, 2020 eller Classic Physique. Jeg tænker bare, at begynder med det samme. Top 6, som jeg har sat den til 2018 Mr. Olympia, er førstepladsen, det er Fed Heath. Til anden og tredje pladsen kan man sige, at det kan gå lidt begge veje. Der er det Big Ramy og William Bonac. Jeg ved godt, hans navn ikke er Big Ramy, jeg kan bare ikke lige udtale det. Hey, så er det Rolly Winkler, Dexter Jackson og igen en 6. og 7. plads, der kan gå lidt begge veje, Nathan D'Asher og Sean Roden. Så, yes, Fed Heath, efter min mening, den klare vinder. Igen efter på den 8. gang. Det synes jeg personligt ikke, der er så meget at snakke om. Jeg kan lige sige nogle positive ting, jeg har set. Han har sagt, at han er gerne med downsize en lille smule, vil nok komme til at hjælpe hans godt en lille smule, han havde sidste år. Plus jeg lige har set et billede af ham, for han uploadede for, jeg tror det var 3 dage siden, hvor han var ude at træne et sted, hvor der blev filmet en træningsvideo sammen med NPC, eller Kelius præcis navn, hvor man kan se, at hans talje så faktisk rigtig, rigtig smal ud og meget tapet ud, og man kunne se, at der slet ikke var noget tegn på en godt overhovedet, hvilket jeg blev positivt overrasket over, super fedt. Men bare generelt vil jeg så sige, hvis han bare har en lille godt, er han stadig miles ahead for både Big Ramy og William Bonac. Bare i den måde, han er bygget på, at hvordan hans muskler popper, og hvordan det hele er proportionelt, perfekt, symmetrisk, conditioning er altid knivskarp. Han er bare en genial bodybuilder. Så yes, men anden tredjepladsen, det var sådan det lidt sværere, man kan sige, valg. Jeg kan personligt bedre lide William Bonac end Big Ramy. Jeg synes, der er mange, der har tendens til at sige, at Big Ramy, han er den bedste. Han er meget bedre end Fed Heath, men der er mange, der kigger kun på størrelsen, hvilket i bodybuilding, i hvert fald når der er op i Men's Open, selvfølgelig er vigtigt, men absolut ikke det vigtigste overhovedet. Som i slet ikke. Frank Zane har vundet over folk, der var meget større end ham tilbage i 70'erne. Og hvis du kigger op igennem historien, sådan en som f.eks. Dexter Jackson, som vandt 2008, vandt over Jack Cutler, hvis jeg ikke husker helt forkert, så var det Fed Heath. Han var også generelt mindre end hans andre konkurrenter, og har alligevel vundet en masse, så størrelse er ikke altid noget. Men folk som sagt siger, at Big Ramy, han er bare den bedste, ja, ofte kun kigger på hans størrelse, hvor hvis man kigger på sådan noget som conditioning, meget mediocre, lower back, den holder altid en del væske, glutes er aldrig helt knivskarpe, hans underkrop er alt for stor til hans overkrop, og generelt er hans muskelfiber, hans pop og sådan noget, er ikke noget specielt. Så efter min mening, synes jeg ikke kan, altså jeg personligt kan jeg bedre lide Rolly Winkler og Dexter Jackson bedre, end jeg kan lide Big Ramy. Men chancen for, at han får mindre end en tredje plads, er ikke særlig stor. Så da det ikke lige frem er mig, der er dommer til 2018 Mr. Olympia, så har jeg sat ham på en enten anden eller tredje plads. Det jeg godt kan lide ved William Bonac, det er, at han minder mig en lille smule om Fed Heath i forhold til den måde, han er bygget på. Men ellers synes jeg egentlig bare, at han er bedre end Big Ramy. Så yes, videre til fjerde plads, og der har vi Rolly Winkler. Og her var det også sådan lidt en, hvor skulle jeg sætte Dexter Jackson i forhold til Rolly Winkler. Og man kan sige, Rolly Winkler er, eller har man kan sige, de sidste 2,5-3 år virkelig skubbet og blevet meget, meget bedre. Jeg kan ikke lige huske præcis, hvilket show det var, han havde gjort det til, men jeg spillede lige nogle billeder op, at han havde tæppet sin talje rigtig, rigtig meget. Han har gået med en waist trainer, og så lært at styre sin mave, når han er poseret på scenen, hvilket har hjulpet hans fysik rigtig, rigtig meget. Det han så skal arbejde lidt på, det er en lille smule hans conditioning, men også hans ryg, som han har som et meget, meget stort weak point. Så hvis han bygger sin ryg rigtig, rigtig stor, så har han en meget bedre chance for at place bedre. Jeg tror dog stadig, at han vil klare sig bedre end Dexter Jackson. Da Dexter Jackson til hans upcoming show, han lavede et show her for 2 måneder siden, tror jeg, hvor han havde, man kunne se på hans, jeg tror det var venstre bicep, at han havde haft et tær i den, og den så bare mærkeligt ud. Det så som om den er fyldt med vand, eller han brugte syntol eller noget.
hvilket skadede ham rigtig, rigtig meget. Og det er sådan lidt svært at se nu, da han heller ikke ligefrem er en af dem, der opdaterer super meget, om han er kommet tilbage efter den skade og faktisk kan give sig 100% til årets Mr. Olympia. Hvis han ikke er det, så kunne han sagtens finde på at ryge ud af top 6, og så tror jeg bare, at han retire, for at være helt ærlig. Så. Men jeg har sat Dexter Jackson på 5. pladsen, fordi jeg er stor fan af hans fysik, og jeg regner med, at han kommer tilbage, fordi han har styr på, hvad han laver. Den mand er, tror jeg, er 47 eller 48 år gammel, eller måske 49 år gammel, og han er bare kørbart ud af. Det er rigtig, rigtig sindssygt. Så videre til 6. pladsen, og her, det er sådan lidt, igen ligesom den 3. pladsen, en, der kan gå til lidt til begge veje. Her har vi igen en af de ting, hvor jeg bedre kan lide den ene eller den anden. Sean Roden, synes jeg, har en sindssygt flot fysik. Hans problem er lidt hans conditioning, men hvis han virkelig kan få den knivskarpt, altså knivskarp, så tror jeg sagtens, han kunne ind og få en 4. plads og tage Rolly Winkler, så hedder det 4. plads, og skubbe Dexter Jackson helt op på 6. pladsen. Men så er der en ung fyr, der hedder Nathan D'Asher, som har klaret sig super godt i løbet af året. Jeg tror, han vandt New York Pro, det må I ikke hænge mig op på, jeg tror, det var New York Pro, han vandt i år, som gav mig hans billet til Mr. Olympia. Men han har virkelig også, altså sådan virkelig, virkelig de sidste 2 år, skubbet sig og blevet meget, meget bedre. Igen, jeg ved ikke helt, hvilken en det skulle være, jeg kan personligt bedst i Sean Roden, men dommerne kigger lidt anderledes på det, end jeg gør. Det er sjovt nok også derfor, begge med, at jeg er så højt op, som man er. Men det er lidt sådan på dagen, hvordan det kommer til at gå. Der er også andre, nu tror jeg kun top 6, men der er også nogle andre, der som godt, hvis de er helt 110% på dagen, godt kunne komme op og skubbes lidt, skubbe lidt til 6. 7. pladsen, og måske tage til 6. pladsen. Steve Kuklo, synes jeg personligt, er super dygtig. Hans condition er altid knivskarpt, og til hans show, jeg tror det var Chicago Pro, det må du heller ikke hænge mig op på, han så sindssygt, jeg tror det var Indie Pro faktisk, hvor han så rigtig, rigtig godt ud også. Men det her, det er i hvert fald den top 6, jeg har sat. Hvis I har lyst til at komme i jeres top 6, og måske hvorfor I synes, den skulle være, eller nogle ændringer på mine, så må jeg meget gerne skrive i kommentarerne. Det har været lidt en ramble, kan man sige, om hvorfor jeg synes, den ene og den anden er god, og hvorfor den ene skulle place der, hvor de gør. Og så har der bare kørt nogle bedler i baggrunden. Men jeg håber, I har nyt det alligevel. Og så håber jeg, I vil tune ind til næste video, som nok bliver en vlog med en lidt smule træning, så det er jo altid dejligt. Mange tak, fordi I gør så med. Hej. All I wanted was the glow. All I wanted was the glow. So I made a super note. So I made a super note. Turn a half to a whole. Fuck around and make it snow. All I wanted was the globe and some dough, yeah. 2 more rats, 2 more chains, liner on my toes, yeah. 2 more tests, 2 big tours, surely then I'll close.